eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Jeg sidder bare lige her, og så fik jeg faktisk lyst til at vlogge nu, så der er ting, man skal gøre. Der er fri og weekend og pinse og alt muligt, så nu har jeg igen tid til at vlogge. Det, I ved godt, der kan gå lidt tid, før jeg har tid til at vlogge, men i dag der kommer min mor med hendes cykel til mig. Fordi min egen, mit røde lyn er afgået ved døden, skal vi sige det sådan, den kan jeg ikke mere. Det i mandags, da jeg var på vej på arbejde, så kunne jeg godt mærke, at baghjulet, det var som at det sad lidt løst, men jeg tænkte, at det måske var bare ved at være flat. Men lige pludselig, så sagde det bare, bang, sagde det bare. Og så var baghjulet lige ved at falde af, så det var lige før, jeg var enten ned på vores, vi bor lige op ad en kirkegård, så det var lige før, jeg var enten dernede. Og det synes jeg, det var lige tidligt nok. Så, men lige nu, det sidder jeg bare ude på altanen og nyder vejret og venter på, at mor hun kommer herinde længe. Og så må vi lige se, hvad vi skal lave, om vi skal et eller andet. Men ja, jeg kan lige vise jer, hvor hyggeligt det altid er her. Lige her, hvor jeg sidder nu med et par sådan slået op og sådan noget. Så jeg sidder bare lige og så drikker lidt mælk her, fordi jeg lige har fået en toast, fordi jeg var sulten. Men jeg sidder herinde under parasollen. Herinde. Jeg synes, det er så hyggeligt, når den er slået op. Og prøv lige at se min ripsbusk her. Den er altså blevet mega stor nu. Den her nede, den er ved at være færdig. Så jeg ved ikke, om man måske skal have noget andet dertil. Det tror jeg nok, jeg er nødt til. Så men ripsbusken, den er jeg meget imponeret over. Men jeg synes, det er så hyggeligt, når der er sådan rigtig godt vejr her sådan en sommerdag. Og så sidde under parasollen. Og fordi så ligesom at så sidde i sådan en lille hule herinde under, mens der stadig er varmt. Og man kan stadig sidde og kigge ud over. Så. Og det er jo mega dejligt vejr. Så det har været mega lang tid nu. Det er så dejligt. Så. Men ja. Jeg tænker bare lige, at vi skal vente på, at min mor hun kommer. Og så ser vi lige, hvad der sker. Fornemme det, men hvor er min finger? Den er der. Der står en masse mennesker hernede, og der er lige kommet en masse heste forbi. Nu glemte jeg selvfølgelig at filme det, men jeg ved faktisk ikke helt, hvad de laver hernede. Det er sådan lidt underligt, at de står midt på en vej herinde i Nordsundby med en masse heste og alt muligt. Men måske de vil øve til et eller andet, noget parade eller et eller andet. Fordi her er der nemlig stille til det. Mærkeligt. Så er min mor kommet, og hun er inde i og Jenny kan sidde derovre bag planten. Så nu skal vi lige snart have noget kage og nogle vafler. Og så skal vi bare sidde og hygge ude på altanen. Den er godt proppet lige nu. Prøv at se her. Jeg tror aldrig, at vores lille altan har været så proppet med alt muligt. Men vi skal sgu nok kunne være der. Nu står mig og mor, vi står lige herude og laver vafler, og hun er i vælger kaffe til hende. Og så har vi lige varme vafler i ovnen her, hun har haft med. Og så har jeg købt lidt derovre, men det kan være, at vi lige skal gemme det lidt nu, fordi vi skal have vafler. Og så står min lille mor, hun står her. Og skriver til Niels. Ser lidt alvorlig ud. Det er meget alvorligt. Så det. Oh. Som I ved fra nogle af mine andre videoer, så når min mor hun er her, så bliver vi lidt fjollet og mærkeligt. Men sådan har andre. Det er vel også noget de sammen med deres mødre og fædre og familier, at de bliver sådan lidt skøre i hovedet af. Ja, sammen med deres familier. Men det er jo bare sådan, det er, ikke?
Så, men nu skal vi lige have det her, og så ved jeg ikke lige, om vi finder på et eller andet at lave. Noget spændende. Og så sætter min mor, hun sætter lige mit hår sådan pænt et eller andet her. Kaffe. Min mor tager noget kaffe, og vi fjoller videre her. Og Janne kan sidde inde i stuen og tænker, oh my god. Og stadigvæk nyder det gode vejr. Solen den er lige gået lidt væk bag nogle skyer, så det er faktisk lidt dejligt, at den ikke står lige på lige nu, men vi har slået parasollen op og sådan noget, men så man jeg lige lagt og taget lidt sol, og jeg skal ikke sige, at Janne ikke lige snakker i baggrunden her. Jeg regner med, at I kan høre, hvad jeg siger, men som sagt, jeg har lige lagt og taget lidt sol her en lille times tid og fået lidt farve, håber jeg. Så nu vil jeg lige til at have lidt frokost. Jeg har fundet lavet nogle nudler, jeg fik lyst til, så og senere i dag, der skal vi grille og hygge, og elsker bare at kan sidde på altanen her og bare nyde vejret, og ja. Så det er så, jeg vil lige få noget mad her, tænker jeg, og så snakker vi bare ved. Jeg håber, I også nyder vejret derude, og bare nyder, at sommeren er her, det jeg synes, det er så fantastisk. Og så har vi også mor. Så, men vi snakkes bare lige ved, lige pludselig. Hej hej. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle nudler, jeg har, fordi vi er det eneste, der er åbent, det er jo sådan set Fakta. Så jeg har bare lige købt dem her. Ui. De her, som står her er klar. Så det er hyggeligt, og så har lige lidt vand til, og nyder udsigten. Det er så dejligt. Og igen, det er dejligt, at solen er bare lige er gået en lille smule væk, så der ikke brænder sådan helt vildt igennem, men hej venner, og velkommen til en ny dag i vloggen her. Det er en ny dag igen, og vi er på vej til bloghus med vores bedste venner, Sofie og Morten. Vi bare skal hygge, så vi er lige ved at tanke og venter på, at de lige kommer kørende forbi her, så vi kan følge op bag hinanden her. Men jeg tænker bare, at vi ses, når det er tid. Det er mandag, anden end til dag. Hej!
kom vi hjem fra Blokhus efter en rigtig, rigtig hyggelig tur sammen med vores bedste venner Sofie og Morten. Så, men jeg tænker bare, at jeg vil slutte vloggen af her, fordi der er ikke så meget mere, der skal ske, end nu skal jeg have redigeret vloggen her. Så jeg er bare inde og slappe af på sofaen, og sådan, jeg er lidt træt lige nu. Men hvis I kunne lide den her video, så må I gerne give det et thumbs up, og eventuelt abonnere og dele videoen, og alt det der må I meget, meget gerne. Så jeg bliver rigtig glad. Jeg er 2 fra ramme 50 abonnenter. Så det håber jeg snart, jeg gør. Det bliver også fedt, så er der så ramme de 100, hvis det kunne gå bare sådan lidt stærkt, I ved. Fordi når jeg rammer de 100, så tænker jeg, så skal jeg lave en anden sjov, mega sjov video, hvor I får lov til at bestemme, hvor jeg skal lave et eller andet, og så filmer jeg det. Så. Men ja, et thumbs up, og et like, og en kommentar, og et del, og et abonnere. Så bliver jeg rigtig, rigtig glad. Og vi ses jo meget snart igen i min næste vlog. Hej hej!